Det er en god idé at holde styr på sine filer i Google Docs. Det vil jeg vise, hvordan man kan gøre nu. Klik på Opret i menuen til venstre. Klik derefter på Samling under Opret. Giv den nye mappe et navn og klik på OK. Du kan se din nye mappe i oversigten. For at lægge filer i den, skal du klikke på Start side, sæt et flueben ved alle de filer, du vil lægge i den nye mappe, og klik på feltet Organiser foroven. Sæt et flueben ved den mappe, som du ønsker at lægge filerne i, og klik på Anvend ændringer. Klik på mappen for at tjekke, om dine filer ligger i den. Her kan du se alle de filer, der ligger i mappen.